Coach og uddannelsesansvarlig er to forskellige ting. Coach det indebærer, man er på kursus på Pharmakon over 2 omgange, og det er meget den coachende adfærd, kalder man det, hvor man i stedet for at give svaret til vores elever, så spørger man sådan, det kunne for eksempel være, hvad tænker du om det her, så man ligesom lader eleverne selv komme hen på deres svar. Uddannelsesansvarlig, det er et kursus for sig selv, og her har man mere den sådan overordnede rolle over eleverne. Det er meget kontakt til skole. Det kan være administrative ting, det kan være, hvis der er noget med deres opgaver, vi ikke helt forstår, så vi gerne vil have klargjort. Fra Pharmakon af, så er det vores uddannelsesansvarliges rolle at finde ud af det. I forhold til coach og uddannelsesansvarlig, så er det, at hvis f.eks. en elev har studiedag, så er det sådan, at på første, anden og tredje årgang, så har de førsteårseleverne har studiedag samme dag, og andenårs og så videre. Så går man fra i 2 timer på deres studiedag og underviser dem i et givet emne. Ligesom det kan også være, at man gennemfører opgaver med en enkelt elev. Det er meget forskelligt, om de er samlet samme dag, eller om man har 1-til-1 undervisning med en af dem. Udover undervisningen på studiedagene, så har vi jo også en rolle i forhold til hverdagen, hvor det er også vigtigt, at vi sørger for at stille dem spørgsmål ved et lægemiddel. Det kan også være, at vi lige går fra i 2 minutter, hvor vi snakker om type 2-diabetes for eksempel. Det mest givende for mig i rollen som uddannelsesansvarlig, det er, at jeg også selv udvikler mig personligt i forhold til, hvordan jeg lærer fra mig over for mine elever. Men det kan man også mærke i andre situationer. Det kan både være i privatlivet, men også arbejdsmæssigt, at man lærer virkelig og ikke at give et svar på forhånd, og man lærer virkelig også at lytte til andre, frem for kun at bare sige det, man tænker. Så det er det, coach-rollen især har givet mig. Det, der skal til for at lykkes i rollen som coach og uddannelsesansvarlig, det er, at man kan være struktureret, man kan have et overblik over flere på én gang, og man kan også se individet i den enkelte elev. Det er vigtigt, at man ligesom at man ikke sammenligner vores elever, men at man tager dem som personlighed hver for sig. Så den her elev lærer bedst på den her måde, og så videre. Hvis du ønsker at blive coach eller uddannelsesansvarlig, så det du skal være opmærksom på, det er, at man skal kunne tage flere roller på. Man skal både kunne være den støttende og omsorgsfulde person over for en elev, hvis de har brug for det. Men man kan også komme ud til situationer, hvor man kan være nødt til at være lidt mere hård. Og man skal forvente nogle ting af eleven. Det er vigtigt, at man ligesom også styrer på, hvor langt de er nået i deres uddannelse, så man ved, hvor man har dem henne, så de kan bestå deres praktikker. I jobbet som coach og uddannelsesansvarlig, der kan du glæde dig til at samarbejde med andre coaches. Du kan glæde dig til engagerede og passionerede kolleger. Men vigtigst af alt, så kan du så også glæde dig til 12 flittige, arbejdsomme elever, som man møder i sin dagligdag, hver dag. Og man kan virkelig mærke, hvordan alle sammen ligesom har været med til at udvikle en. Det er et spændende job med skønne kollegaer, som er med til at skabe en meget sjov og spændende hverdag.